Hey Bastian. Hej. Hvad? Hvad så det her? Hvad så hvad? Ja, det var mig og Bastians nye kanal. Ja. Hvor vi vil skate lidt. Vi håber, at I kan lide det. Men hvis I kunne se mig. Men altså der kommer til at være lidt, hvor vi er på skaterbaner, og vi lærer nogle tricks og sådan noget. Og ja, altså det her det er altså vores første video, undtagen lige en intro, jeg lige sad og lavede. Men vi har så fået en ny, så ja. Ja, altså vi har fået en ny intro derfra. Nogle gange så er det den anden intro. Ja, hvis vi kan få redigeret den. Jeg vil lige sige, at Bastian her, han har en anden kanal, der hedder Balle Gameplay. Og jeg har en kanal, som hedder Jeppe HS. Det er bare nogle tryllevideoer og noget, og Bastian, det er noget gameplays. Mig og... Jeg er lige begyndt at tjekke. I kan lige se mit board. Ja, der lige går lidt i stykker der, men... Og så bagpå. Det er noget warp noget. Og min kuglelejer, det er... Altså, jeg skal snart have nye igen, men jeg har lige fået de andre. Men det er jo bare fint, du. Men var det, Bastian? Kan vi lige få set dit board? Bastian! Oh, fuck! Jeg kørte lige over en sten. Okay, kan vi se dit board? Ja, det må I godt. Kan vi sige det? Totalo Zumba! Ja. It's really nice. Ej, fuck, hvad fanden er det? Zoom ind på det. Hvor? Hvad fanden er det, der hænger fast i mit hjul? Hvor? Lige der. På her der. Men det var den video her. Så vi ses. Og Balle Gameplay siger bye bye.